Altså smerte er anderledes end vand. Det smager klart på en eller anden mega mærkelig måde. Det smager fint. Ej, det er faktisk ret ulækkert på en eller anden måde. Det smager lidt som om det har smag, men så mister den. Sådan pædagogisk aftervand. Ej, joke, tag det roligt. Åh, oh, jeg tyder. Åh, oh, det er godt. Åh, okay, man. Jeg ved ikke, jeg gider ikke rigtig at være voksen, fordi at... Jeg tror ikke, der er fandme for meget at tænke på. Man bør ikke anvendes på sår. Sår næsen i ansigtet. Jeg kan slet ikke forestille mig sådan... What? Jeg har en fucking sød kæreste. K, jeg er fantastisk. Jeg har nogle fucking søde venner og sådan noget. Men jeg har det bare sådan, at det jeg har, har de fleste mennesker, de har bare tænkt oveni, mens jeg har tænkt nedenunder, hvad man skal sige. Jeg har fucking meget stress over, jeg kan virkelig godt på min familie med at spørge mig, har du styr på det, har du styr på det? Jeg har ikke skidt styr på det. Det, det der er svært, det er, at det er, jo, det er jo nu, man på en eller anden måde skal vælge, hvad man vil med sit liv. Det ville fandme være blæret, hvis jeg sådan bliver talentscoutet. Ja, det er fucking fedt. Og opdaget. Bare lige nu, hvis den her aften lige gjorde, lavede vores liv helt anderledes. Ja, you never know. Hvis man er ikke dertil, så tror man ikke engang på noget. Så tror man ikke på en skid. Så tror man ikke engang på døden. Nej. Det tror jeg, der sker, når man dør. Ikke noget. Jeg tror, det er som endelig blev født. Kan vi ikke holde ned med dig engang? Jo, det kan være rimelig luksus. Har du plads til sådan... Altså, er det sådan noget, du gør tit? Jeg har aldrig holdt en fest.